Dag. Det er Tuden igen fra Blanderum i Flø. I så sidste gang, at det var store forhold i Flø, og jeg vil godt lige prøve at vise jer, hvordan lageret det ser ud. Prøv lige at se med her. Her har vi, det er VG'erne, der står her. De står der, VG'erne, og herover naturligvis PG'erne. Og vi går lige videre ind i blanderiet. Og igen. Det er her, vi forarbejder væskerne. Vi varmer dem lidt op. Det er nemlig rigtig godt. Og som I kan se, så er det igen store forhold. Det er så her tankene, hvor jeg lager mine væsker, de står og modner i. Her står de gerne 3-4 dage, gerne weekenden over. Ja, så er vi kommet i blandekontrolrummet, og det hele er jo automatiseret. Alting det kører over EDB, og vi har et lille fint skilt herover. Det må man gerne. Det vi har gang i herover, det er en cappuccino kaffevæske, og den forventer jeg mig rigtig meget af. Den bliver bare rigtig god, det tror jeg. Jeg har en kammerat, han synes også, den er rigtig god. Det er godt godsforvalter. Det var vist det, Tuden han havde fra Blanderum i dag. Hej.